Hej alle sammen, og endnu en gang velkommen her tilbage til kanalen, hvor jeg er glad for at være tilbage, og hvor jeg er glad for at være tilbage her i Danmark, og også lave en lille video til jer. Jeg har været på Bali, og hvis ikke du tog den sidste video, så er jeg nu kommet hjem i sikkerhed fra jordskæl og andet. Den ligger lige heroppe i hjørnet, den video omkring jordskæl og den her Bali-tur. Der kommer en video meget snart, hvor jeg klipper det hele sammen, hvor du får sådan en super fed følelse af, hvordan var det at være på Bali. For jeg har selvfølgelig optaget, og hvis ikke du har set nogle af de fede billeder, så er der link til min Instagram lige hernede. Jeg har virkelig taget nogle super, super sprøde billeder fra Bali, af både mig selv og min kæreste og nogle andre ting. Sindssygt fed tur, men det er nu dejligt at være tilbage i Danmark. Så vil jeg sige, at jeg er ked af, at jeg ikke får uploadet lige så hyppigt lige i øjeblikket. Det er simpelthen det her, når man kommer hjem, og man er på 14 dages ferie, og man har et fuldtidsarbejde, så er der altså rigtig, rigtig meget arbejde, der har hopet sig op. Og man skal lige tilbage i rytmen igen. Det er ret hårdt at komme tilbage for 14 dage på langs i solen, når man så starter op på arbejde igen. Så det beklager jeg, men det er derfor, jeg også laver den her lille video til dig i dag. Så jeg er ked af, hvis du sidder derude og tænker, Niklas, jeg gider ikke se de her små, hurtige updates og sådan nogle ting der, og som jeg har snakket om, eller sagt til jer før på den her kanal her, så vil jeg hellere lave de her små, hurtige update-videoer, end at I slet ikke hører noget fra mig en uge eller to. Fordi så går vi hen og dør, og så får vi ikke snakket sammen på fanden. Vel, så jeg er her nu. Nu er jeg her. Så I er jo altid meget velkommen til at skrive ned i kommentaren, hvis I har savnet mig, eller hvis der er et eller andet, I har at spørge om i forhold til nogle af de andre videoer. Men grunden til, at jeg kommer til, eller jeg kommer på i dag og laver den her video, den her lille hurtige update, det er fordi, at som jeg nævnte, inden jeg tog på ferie, så er der altså noget rigtig, rigtig fedt i støbeskeen. Jeg har en rigtig, rigtig fed nyhed og en stor update i forhold til den her kanal, og jeg er sikker på, at 95% af jer vil synes, at det er en vanvittig fed update, som jeg kommer med til kanalen, fordi det er noget nyt til kanalen, og det er noget, der gør, at vi ændrer en lille smule kurs. Ikke kurs, men stil her på kanalen. Og jeg ved, ja, som sagt, jeg er 95% sikker på, at de fleste af jer vil synes, det er super, super fedt. Grunden til, at jeg også er lidt sløv til at uploade, udover ferie og så videre, det er fordi, at jeg jo har startet business. Og det er en anden ting, jeg godt lige vil spørge jer om, inden jeg runder af herfra i dag, for så langt skal den heller ikke være, den her video. Men det er, at i og med, at jeg har startet min business nu her, og det er jo ikke den første virksomhed, jeg starter, så vil jeg høre, om der er nogen af jer, og hvis du sidder derude og tænker, det kunne være fedt det her, Niklas, så skriv ned i kommentaren, men om du godt kunne tænke dig at høre lidt mere, ikke fulde videoer, lange videoer omkring det her med at starte virksomhed, men det her med, hvis du sidder med en lille entreprenør inde i hjertet og tænker, jeg kunne også godt tænke mig at starte noget nyt, jeg vil gerne vide, hvordan det er at starte en virksomhed. Jeg kunne godt tænke mig at høre lidt mere, Niklas, fortæl os lidt omkring, hvad det er, hvad man skal tænke over, hvad det kræver, hvad der er forpligtelser, hvad der er regler, hvad der er af alt muligt, så skriv en kommentar nede for, så vil jeg meget gerne inkorporere. Jeg vil ikke lave hele videoer, jeg vil inkorporere det i nogle af de videoer, der kommer i fremtiden. Ellers så kan du regne med, at jeg vil fortsætte med at lave den her type videoer, som jeg gør, vlogs, unboxings, tirsdagstippet kommer meget, meget snart. Så der er sindssygt meget at komme efter på den her kanal her, og jeg er ked af, at det lige i øjeblikket ikke er lige så ofte der kommer videoer, som det plejer. Der kommer en stjernefed vlog fra Smukfest, hvor jeg var over i sidste uge. Og den er jeg faktisk næsten ved at være færdig med at redigere, men jeg vil bare gerne have, at den skal være tip-top, før jeg launcher det. Jeg gider ikke at uploade noget plader. Så derfor så vil jeg gerne tage mig en lille smule mere tid, og så uploade den, når den ellers spiller og sidder lige i skabet. Og ellers, så var det for mig nu her. Det er dejligt at være tilbage på YouTube. Det er dejligt at tilbage på YouTube, det har jeg hele tiden været. Men det er dejligt at være tilbage i Danmark. Det er dejligt at kunne interagere med jer igen. Jeg elsker at se jeres kommentarer. Jeg elsker jeres likes. Jeg elsker det hele ved det her. Jeg har nok Danmarks bedste følgere. Det har. Er du ikke enig? Det tror jeg, du er. Men jeg vil sige tusind tak, fordi du kiggede med i dag. Og tusind tak, fordi I altid støtter mig. Og til vi ses igen næste gang. Ha' det rigtig godt.